Den næste opgave er opgave B, og her bruger vi altså den samme differentialligning som i opgave A, men der er altså tilføjet en konstant A. Og A, den repræsenterer et antal fisk, som fiskes ud af søen hvert år. Og den her nye ligning vil jeg så indsætte i grafer, ligesom før. Og så vil jeg så indsætte nogle startbetingelser. For eksempel ved tid 0, så er der 1000 fisk i søen. Ved tid 0 er der 2000 fisk i søen. Og så er der måske 5000 fisk i søen. Og 3000 fisk i søen. Så vil jeg så indsætte A som en skyder. Så jeg kan ændre på A. Og steplængden, den vælger jeg til at være 0,1. Så kan jeg ændre på A her, og så ændre funktionerne så alt efter hvad A er. Nu vil jeg så vise nogle løsningskurver for A er lig 1,5 og A er lig 3. Så hvis jeg sætter A til at være 1,5, så kan man se her, at graferne, de fleste af graferne, de går mod den her grænse på 3. Og der er altså to konstante løsninger her, og det er y er lig 3, den lille graf, og så er der y er lig 1, som er den røde graf her. Og den frastødende, det er så y er lig 1, og den tiltrækkende, det er y er lig 3. Så kan jeg så prøve at ændre A til at være lig 3. Og så kan vi se, at lige meget hvilken y-værdi vi sætter til at være, hvilken startbetingelse vi sætter i starten, så vil alle graferne, alle y-værdierne, de vil være under 0 efter et bestemt tidsrum. Og det er simpelthen fordi, der bliver fisket for mange fisk om året til, at der kan blive ved med at være en bestand af fisk i søen. Og derfor så er der altså heller ikke nogen stationære startbetingelser. Så vil jeg så finde den kritiske værdi af A. Og den kritiske værdi af A, den må, vi kan se, hvis vi sætter A til at være 1,5, så er der så lige meget hvilken A-værdi, så vil der stadigvæk, eller startbetingelse, så vil der være fisk i søen. Så selvom man fisker 1500 fisk ud af søen om året, så kan der stadigvæk godt være en bestand. Hvis man så øger A, så kan man se for eksempel ved 2, så hvis der starter med at være 1000 fisk i søen, så vil der meget hurtigt blive 0 fisk i søen. Hvis der så starter med at være 2000 fisk i søen, hvor man kan se den grønne, så vil der blive ved med at være 2000 fisk i søen. Fordi der fiskes hele tiden 2000 fisk ud af søen også. Hvis man så øger den med 0,1, så er der simpelthen ingen startbetingelse, som lige meget hvilken startbetingelse man sætter ind. Vi kan for eksempel prøve at sætte en rigtig høj startbetingelse på 8, og der vil altså stadigvæk blive fisket for mange fisk ud af søen til, at der kan blive ved med at være en bestand af fisk. Det vil altså sige, at den kritiske værdi af A, det må være 2, fordi der har vi stadigvæk nogle stationære løsninger, men lige så snart
vi overstiger den kritiske værdi af, så vil alle fiskene i søen forsvinde.